godt huske, at jeg var nede og prøvede, som jeg kunne få min nøgle til min nye lejlighed. Hvor så, at de havde skrevet forkerte oplysninger på det papir, jeg havde fået her, med hvornår de havde åbent, og de så havde åbent en time før det, og de kun åbent en time. Så prøver jeg at ringe ind nu her klokken lidt over 10, til en 10 minutter over 10, for lige at snakke med dem lige i aftalen tid, fordi det har de skrevet på papiret, man skal. Og så går den fandme på telefonsvar igen med, vi har kun åbent imellem 10 og 11. Ja, klokken er 10 minutter over 10, og hvis I kun er åbent en time, så prøver du lige at være lidt mere op. Så nu, selvom jeg ikke har aftalt den tid, og det nok, jeg nok ikke får den igen, så er jeg lige ringet efter en taxa, og så tager jeg kraftet med dernede selv. Hold kæft, hvor jeg er galt lige nu. For hør her, hvis I kun har åbent en time om dagen, så har du fucking styr på den ene time om dagen, I har åbent, mand. Hold kæft, mand. Men ja, nu tager jeg en taxa. Det er heldigvis ikke særlig langt væk. Den ligger faktisk lidt lige hernede. Det er lige sådan, at man ikke, jeg kan ikke nå det, hvis jeg går nemlig. Så kan jeg ikke nå dernede. Den kommer lige her nu, taxaen. Så ja, nu skal jeg bare ned og så se, hvad der sker. Nå, nu må vi se, om jeg kan bare kan imens få lavet en side ved dem. Sådan der, så har vi været inde. Vi fik selvfølgelig ikke nøglerne, som jeg vidste. Men hvad hedder det, jeg kunne hente nøglen i morgen. Skal jeg hente den klokken 11:30 i morgen, fordi der, hvad hedder det, de venter nemlig på et nyt køleskab op til lejligheden, så jeg vil ikke lade, vi skal lave sådan en gennemtjek jo inden. Men nu kom jeg i kontakt med dem. Jeg fandt ud af det, fordi at jeg betalte jo mit indskud. Og det kan I, jeg der følger med, det kan I godt nok godt huske, betalte jeg jo for i december måned sidste år jo. Så det er ved at være noget tid siden. Og siden der har de åbenbart fået helt nyt system, nye mail, nyt telefonnummer og nyt åbningstider. Så det var bare alle 3x3, ikke også? Så nu, ja, så de fik jeg et nyt papir med de nye numre og alt det der på. Så det er klart, at jeg ikke kunne komme i kontakt med dem. Jeg har været dem op på det der hovedkontor, det gang jeg har betalt for det, der har kået lidt rundt og ikke lige fået sagt, at der var, at der muligvis kom nye systemer. Og når jeg egentlig tænker lidt over det, så tror jeg faktisk, at de sagde det. Men jeg har ikke fået med mig om, at der var nyt nummer og alt muligt. Nå, men nu er jeg lige på vej ind i Ruskercenteret. Og så er jeg lige få købt noget energidrik og sådan noget, så vil jeg kom hjem. Og så skal jeg ellers bare redigere. Man kunne da godt, man kunne. Altså ikke hende dame, der står derinde i den der butik der, men maden, hvad er der? Yes. Så fik vi købt lidt snack. Ah, der er lidt noget aftensmad og sådan noget. Og så skal jeg til at redigere nu, så jeg tænker bare, vi ses, når jeg lige har fået gjort det. Så er man jo rigtig, rigtig sund og får lige sådan noget kyllingsalat med en smag af Italien. Jeg ved ikke, hvem Italien han er, men han må da smage godt, det håber jeg da. Ja, jeg vil sgu det have taget hele dagen. Jeg kan godt være, at I tænker, der er sgu da meget lys, Kasper. Ja, det er, fordi jeg har fået lys i softboxen, og den snyder min hjerne, fordi det er sådan noget lyt, helt hvidt lys, og så snyder min hjerne til at tro, det er solen, og så bliver jeg ved med at redigere. Det er perfekt. Jeg har lige sat nogle spare ribs over, det var det eneste, jeg havde. Det blev rigtig fedtet på keyboardet, men det har lige sat over, og klokken den er 20 minutter i 11. Jeg har fået redigeret alle de videoer, jeg skulle til Benjamin, der jeg har fået for et par timer siden, så nu sidder jeg bare og redigerer på det, og spørger Kasper, som jeg lige havde haltet lidt bagud efter, som jeg bare skal have skudt i kasse. Og jeg er ved at være færdig, altså færdig. Jeg har stort set et afsnit færdig nu. Og så skal jeg i gang med de andre. Så ja, jeg sidder egentlig bare og redigerer helt vildt. Og jeg har lige lavet spærrips. Farlig video. Så er der sat hernede med mig, og jeg skal sgu da have noget til ratisovs på. Fyr, det bliver da stærkt, mand, siger du ja. Men jeg kan godt lide stærkt med, siger fyren. Klokken er ved at være et. Jeg går i seng nu, jeg har virkelig fucking lang dag for mig i morgen. Jeg skal til møde i vuggestuen med Freja, og så hun skal snart begynde i børnehaven, nemlig stor pige. Men ja, det skal vi jo. Skal vi hente bil og nøgler og alt muligt i morgen, og jeg har heller ikke redigeret vloggen endnu. Hvad skulle jeg først rigtig tidligt op? Ej, man, det skal så meget. Vi får det at se i morgen. Selvfølgelig kommer der vlogger op i morgen, og ja, jeg vil hoppe i seng nu, for klokken den er 1, så ja, og jeg skal op om 6 timer, højst, vi ses i morgen igen, tak fordi I så med, hej hej.